I 1980'erne begyndte robotter at dukke op særdeles ofte i Hollywood-film. Fra de dystre og interessante, såsom The Terminator, til de akavede og meningsløse, såsom Paulies sexrobot i Rocky 4. Thanks, honey. You're welcome. It's a nice song. It's my favorite. You're the greatest. See you, sport. See you. No, Paulie, who taught her to talk like that? She loves me. Huh? I 1982 blev Spielbergs E.T. et gigant-hit, og nogen fik den geniale idé at lave samme film for hele familien, bare uden nogen børn, men til gengæld med Mahoney fra politiskolen, den nederen emo-pige fra Breakfast Club og en robot med følelser. The ultimate soldier. It doesn't get happy, it doesn't get sad, it doesn't laugh at your jokes. It is quite simply the most sophisticated robot on Earth. Tonic. At Nova Robotics, the future is in good hands. You're doing real good. Just keep working on those last two bars. Thanks to Dr. Newton Crosby. Originally, I designed it as a marital aid. But artificial intelligence has gotten too smart. Yo. It's malfunctioning. It might not do anything. But it could decide to blow away anything that moves, couldn't it? Because $11 million worth of robot just hit the road. Wow! Number 5 is alive. Welcome to my planet. You just have to find number 5, get some answers. Why don't you come on in my house? And it's got a lot of living to do. Whatever it takes to put that stupid contraption out of commission, that's what you do. Hej folkens, og velkommen til Picture Python. Jeg er Svært Niels, og jeg har lige set Short Circuit, eller på dansk nummer 5 lever. Fra 1986. Robotten nummer 5 er den femte af en håndfuld dræberrobotter, skabt af Nova Laboratories til militært brug. Robotten rammes ved et uheld af lynet, og på bedste Frankenstein-manér bliver den vagt til live, som ting jo gør, når de rammes af lynet. Det skete for eksempel for min kærestes hårtørrer forleden. Please kill me. Nummer 5 forvilder sig ud af laboratoriet og ender hos den unge kvinde Stephanie, spillet af Ali Sheedy, som i starten tror, at den er fra en anden planet, men snart opdager, at den er en levende maskine. Nummer 5's skaber Newton, spillet af Steve Guttenberg, vil have den tilbage og reparere den, men bliver snart overtalt til at lade den leve og redde den fra den onde general Schroeder, spillet af Lieutenant Harris fra politiskolen. Jeg er kendt til Short Circuits eksistens, siden jeg var barn, men jeg har aldrig set den før nu. Og taget i betragtning af, hvor stor en position den har sådan i hele 80'er kultfilmskulturen, så havde jeg alligevel troet, at den var bedre. Men jeg kan godt forstå, hvorfor at den har den her kultfilmstatus, som den har. Historien er, som sagt, i bund og grund et dårligt E.T. rip-off, og filmen virker på alle punkter billig. På nær med hensyn til robotterne, så lad os starte med dem. Jeg kan faktisk meget godt lide designet af nummer 5, og den virker sådan okay praktisk. Den virker som om, at den rent faktisk kunne være brugbar, den her robot. Og så har de også formået at gøre øjnene sådan ret udtryksfulde. Og der er vist heller ingen tvivl om, at designerne bag Pixar's Wall-E har skævet en hel del til nummer 5, da de skulle designe hovedkarakteren i den film. Robottens effekter og bevægelser osv., det er relateret ganske udmærket. Ikke fantastisk, men det er okay. Og det virker som om, at det er det, og så laboratoriesættet i starten af filmen, som hele filmens budget er gået til, fordi resten af filmen ser billig ud og virker mest af alt som en tv-filmproduktion. Steve Guttenberg, der nok er 80'ernes mest intetsigende hovedrolleskuespiller, er intetsigende her i filmen, og det er alle andre også. Den eneste karakter, jeg i løbet af filmen bliver mere og mere glad for, det er den indiske racestereotyp Ben, som er spillet af en hvid skuespiller med blackface. Han er sammen med nummer 5, filmen sådan comic relief, og han siger konstant en masse amerikanske idiomer forkert, fordi han er udlænding og ikke kan sproget ordentligt. I starten af filmen, der virkede det bare sådan kikset og racistisk, men
det holder ikke op med at være racistisk, men fordi det bliver brugt så meget i filmen, så begyndte jeg faktisk at synes, at det var sjovt. Og så har han også hovedkilden til de utrolig mange indirekte og direkte seksuelle referencer, der er i løbet af filmen, såsom udtalelsen I am sporting a tremendous woody. Der er jo også adskillige brug af ord såsom shit og crap og ass i den her film, hvilket man ikke længere hører så meget i familiefilmen. More input. They can seem quite lifelike, but they are still machines. Oh. Number five is alive. Nice software. How it happens, who knows, but it has happened. A new comedy adventure from John Badham, the director of War Games. They're gonna be after you. We gotta get out of here now. Hey, he's alive! Filmens humor er i det hele taget virkelig ujævn og akavet, og det virker som om, at den prøver både at have jokes for børn og have jokes for voksne, og den formår derfor ikke rigtig at appellere til nogen. Slapstick-humoren i starten med nummer 5, da han lærer om livet og verden, den er bare akavet og usjov, i hvert fald for voksne, og den særdeles akavede seksuelle tension mellem nummer 5 og Stephanie, den er ikke sjov for nogen. Der er nogle virkelig lange og kedelige scener i den her film, og de få sådan underholdende sekvenser, der er undervejs, de er bare ikke nok til at opveje. Den eneste scene, som jeg fandt underholdende med nummer 5-robotten, det er scenen, hvor han kæmper mod de fire andre robotter. Lyden af deres laserkanoner, det er i øvrigt Proton Pack-lyden fra Ghostbusters. Men resten af scenerne med nummer 5, dem fandt jeg bare akavet og usjove, desværre. Jeg giver Short Circuit 3 ud af 10 p'er. Igen, jeg kan godt se kultværdien i filmen, især hvis man har et nostalgisk forhold til den. Det har jeg ikke personligt, og jeg keder mig desværre det meste af tiden. Den er ikke charmerende nok til at være sød, og den er ikke kikset nok til at være ufrivillig komisk i mere end nogle enkelte øjeblikke, nogle enkelte scener. Det mest underholdende for mig var som sagt det racestereotype sidekick og robotdesignet, men historien og skuespillet og filmens udseende og pacing, det var desværre rimelig intetsigende. Se den kun, hvis I har lyst til noget virkelig ostet 80'er robot wackiness og sproglige jokes, såsom I have seen some strange bizarre drivers, but you will be awarded a cake. Ally Sheedy, Steve Guttenberg, and number 5. Beautiful. Short Circuit. I am alive. Så hvad med jer derude? Har I nogensinde set Short Circuit? Hvad er jeres forhold til filmen? Jeg tror, det har meget at gøre med, hvornår i sit liv man har set den her film første gang. Jeg vil meget gerne høre jeres forhold til filmen. I må meget gerne kommentere om det ned i kommentarfelterne, og så håber jeg, at I har lyst til at tage med en anden gang. Vi ses.